Hvad hedder din kanal? Alex Gaming, ja. Hvad er det for optaget med? Det her er parkour noget, ikke? Er du allerede inde? Ja. Ej, jeg skal lige se. Ej, jeg købte en ny sele, og jeg fik en masse ting i den, så jeg fik kun købt en af som sele, det er Ja, du skal fandme ikke have 2 celler på en gang. Hvad gør jo? Altså, man får mere brød, jeg skal lige... men det koster dobbelt så meget. Vil du godt filme CSGO? Hvad? Vil du godt filme CSGO? Ikke endnu. Vil du filme en video til den her til I Minecraft? Nej, den Nej. Jo, men i CSGO kom, men så var jeg vildt ringe, og så gad jeg ikke lægge ud. Jeg har stadig ikke lavet et LOL-game til dig. Det burde jeg snart lave. Det er det eneste game, hvor jeg faktisk synes selv, jeg rækker for filt. Let's go League of Legends. Det er på grund af, at jeg synes, Xin Xiao, han er OP. Han kan bare gøre alt. Nå, undskyld mig, så gør det igen. Når man skal begynde. Nej. Ja, fint. Altså, jeg har startet videoen, jeg redigerer bare noget ud. Okay, hvordan laver vi starten? Okay, Magnus, vi laver sådan en intro-musik-agtig noget. Hvis der, jeg har bare ikke nogen intro. Det er ikke så. Nå, så starter vi. Hvad så folk, og velkommen til denne video i dag. Så mig, Magnus, Rapper Cole, and back go. Okay, og vi sidder og spiller noget, I har set det fra Sagas video, eller Fundogs video måske. Det er noget, hvor man skal komme ned og sådan forhindringer, men man har kun 2 liv. Næste gang så skal vi prøve med mindre. Ja, man kan have extreme, så har man kun et halvt. Det var ikke så klogt, det var en dårlig vej. Nå, jeg dør altid noget af det her bjerg, det er også det sværeste, synes jeg. Hold kæft, hvor du ringe, mand. Ej, du skal sætte skyerne fra. Nej, det kan du ikke. Jeg tror faktisk også, jeg har det på. Jeg ved bare ikke, hvor det ikke kom frem. Heldig. Jamen, det smutter jo virkelig, det der skyer, når du kommer længere ned af. Ui, det var klus. Jeg er allerede snart nået til skoven. Woohoo! Yeah. The plains, my friends. Kan du se, om jeg kan få en bedre tur end sidste gang? Sidste gang så stod jeg sådan 7 gange med det der bjerg. Let's go, motherfuckers. Nej, jeg faldt. Af timing. Jeg glæder mig stadig ikke til The Ocean. Det er det dårligste sted nogensinde. Det er så kedeligt, og så dør man helt som synes jeg. Ikke dø igen. Pro, man. Easy. Altså. Ja, men jeg er snart færdig med den 100. Jeg er snart nået til The Cave. Jeg sagde noget. Ja, pro, altså det var fuck. Det er mister, mand. Hallo. Nej. Nej, jeg dør. Kan du få det bag mig? Sådan en meget lille bjerg i hvert fald. Oh my god, du må ikke overleve mig. Det kan du heller ikke. Man kan jo godt tage det der spring, så man misser mega meget tid. Det er det, når du er færdig med det der lava. Men det er vildt svært. Jeg har gjort det på et tidspunkt. Jeg vil sådan et hop. Hvor man plejer at gå nedad, men man kan også godt springe.
Og så må vi komme ud på den anden side igen. Jamen det pøs man. Skal man over på den anden side? Man kan også godt bare hoppe derop. Mener jeg. Ja, men man kan simpelthen ikke. Jo, jeg mener godt, man kan komme videre. Kan vi komme op derfra, når vi laver 2 blok? Jamen man kan, jo man kan godt hoppe derop. Nå, altså ikke man kan nå. Jeg synes, det er en første. Jamen du kan jo gå videre hen. Kan man ikke? Nej, kan man. Nå. Det tror jeg ikke. Fem, altså jeg giver pres på det. Det er lang tid, når man klarer det. Oh my god. Ja, det er vildt noget. Jeg skal bare hoppe over det hele. Stand on the ground, jump, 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 with all sounds. Stand on the ground. Jeg mistede lige et HP der. Nej, det var et halvt HP. Er du bag ved mig? Jeg er rimelig langt væk. Jeg er først lige klar det første hop. Nice. Så. Sætter jeg pres på? Har jeg spurgte bare igennem det der kaktus. Det er mega nemt. Det er sødt. Kan man ikke bare gøre sådan her? Nej, det kunne man ikke gøre det. Au, et halvt HP. Ja. Eller jeg har et halvt HP. Det er lige meget. Der klarer det fandme. Nu kommer vi til den værste, mand. Ash. Hvad? Noget lige før var det der. Hvad? Nå. Det var lige. Nej. Det var typisk nu, hvis din mor hun lavede den klassiske. Hej, Magnus! Brød hele videoen sammen, eller hvad? Du kan sgu da bare lige have redigeret det ud. Ved han ikke, hvordan man gør det? Samme her. Snart færdig. Jeg vil se den eneste. Døde du? Åh nej, åh nej, åh nej. Jeg strøm. Jeg nåede det. Det var slet lidt svært med at regne. Så er det bare op. Eller langt fra. Er du færdig? Ja. Jeg er ikke så langt bag dig. Jeg synes, vi er meget nemmere siden sidst. Ja, sidste gang så kunne jeg bare overhovedet ikke. Første gang, jeg nogensinde blev Ja, hold kæft, hvor er jeg dårlig. The Forest. Det spil har jeg lige tænkt mig at prøve. Jeg tror, The Forest. Kender du det? Spillet? Jeg tror ikke, det er særlig sjovt. Jo, det er sådan noget, hvor man bliver sat, man styrter ned med et fly, og så skal man survival, og så er der kannibaler på øen, og så kan man gå ned i sådan nogle cases og sådan noget.
Stranded Deep, eller hvad? Stranded Deep. Ja. Nå. Stranded Deep, jeg tror det bliver kedeligt. På grund af, de fleste, de sådan... De fleste, jeg har set, bare sådan, så gider de ikke at lave det mere. Men det bliver kedeligt. Minecraft er stadig ikke blevet kedeligt. Jamen det er også kun på grund af, at man kan lave de her minigames. Ja, jeg er snart færdig med den. Jeg er snart nødt til det der lava. Dum. Jeg ved om der når det fast, hva'? Wow! Jeg ved det bare. Jeg ved det bare. Oh my god. Det er nu parkour-skillsen kommer. Nå, så du er lige hængende på mig. Det må være vildt svært at lave det her med. At man skal gøre det der med... Hvad er det nu det hedder? At man skal gøre alt muligt for... Det der med, så skal man vide... Der kan man falde, og så kan man miste kun et HP, et halvt HP og sådan noget. Ja. Det er et sted, hvor man ikke kan, men det... Ej, jeg døde. Nej, nu skal jeg starte helt forfra. Fuck. Oh my god. Please sig du dør. Please sig du dør. Jeg tror lige jeg faldt der. Nej! Fucking hell! Der hvor man skal hoppe ned i sådan et hul, ikke? Så kommer jeg til at hoppe helt ned. Kæft hvor er det typisk. Er du død, Magnus? Magnus, prøv at dreje til højre. Eller venstre. Døde du? Jeg synes, jeg kunne høre, når du døde. Nej! Det var også bare være, at du var kølig, sådan, så jeg troede, du døde. Eller ikke døde. Og så blev jeg bare mega stresset. Ja, nu er jeg stresset. Ja. Nej, du får 2 minutter. Jamen, det var sværere. Oh my god, jeg rækkede lige der. Oh my god, no. Nu må jeg bare ikke dø af det her ild. Men shiftede du igennem det hele? Lad crouch jo. Jeg er fucking stress på lige nu. Fucking hell, man. Jeg giver fucking op. Jeg kan ikke gøre en skid. Hvad skal det gøre godt for? Ja, kan man vel godt. Og jeg skal se, om jeg kan klare den hele, uden at gå ned i det der hul, hvis jeg kan nå det. Kan jeg ikke, tror jeg ikke.
Det er fucking svært. Oh my gosh. Ja. Yeah. Hvor er du henne? Man kan ikke komme sammen, og det tror jeg ikke. Jo, der er bare hus. Der er en et. Okay. What? Det er også... Man kan ikke umiddelbart ikke se nogen mere. Det kan være, man Ja. skal til. Jeg går lige nummer 2. Jeg har 2 nu. Okay, nu skal vi se at sige farvel. Ja. Magnus, du laver outroen. Vi kan bare ikke komme sammen. Hvad så? Når du bare... Jamen, bare lave en... hvad med noget outro? Lav en outro. Håber I kunne lide det her parkour, hvor jeg vandt og han tabte. Magnus, lidt mere gas i den. Ja, okay. Håber I kunne lide det her, hvor jeg vandt og han tabte. Det var en forkert. Jeg kunne ikke lide din outro med det der til sidst, med at du vandt, og jeg tabte den op. Vi ses! Fuck.